Nej, Mikkel. Er du væk, Mikkel? Okay. Løb, Mads. Nå! Det glemte at optage. Jeg står lige lidt tættere på. Klumpefod 1. Klumpefod 2. Klumpefod 3. Jeg tror lige, vi tager en pause. Here we have them. The Magic Stars. De vil nu lave hækkehovedspring. Why? Det der, han har brækket armen med det. Hvor ser det galt ud, men hvad? Hvad skal I hjælpe dig? Hvor er det sygt? Ej, fuck! Åh ja, det er lige præcis det der.